Vi er jo så privilegerede at leve i en tid, hvor de fleste har opnået mange af de materielle goder, man kan tilkomme. Men det mange ønsker sig i dag er oplevelser. Dette behov kan til fulde indfries ved at være til stede ved en huskoncert. En koncert i et smukt privathjem er en begivenhed i særklasse, og på mange måder er det den mest intense musikoplevelse, man kan få. Her er man tæt på de, der udfører musikken, og samtidig kommer akustiske instrumenter bedst til sin ret, når man er tæt på. Og så er det jo alt andet lige mere hyggeligt end i en koncertsal. For nogle år siden fandt min kone Annie og jeg en perle af et hus, og vi har indrettet det i en stil, som de fleste finder charmerende og tiltalende. Huset er rummeligt og næsten kun i ét plan. Det er her, vi jævnligt afholder koncerter, og det er hver gang vidunderligt for os alle at være til stede og være sammen om disse oplevelser for alle sanser. Og da musikkens sprog jo er stort og internationalt, har vi haft gæster ikke blot her fra Danmark, men der kommer også jævnligt mennesker fra mange andre lande, som er blevet opmærksomme på, at der her kan opleves en musikalsk stjernestund i forskellige sammenhænge og i høj kvalitet. Disse matinéer og soireer i vort eget hjem tog sin begyndelse nærmest ved en tilfældighed. Kort efter, at vi var flyttet ind, inviterede vi nogle af vores venner til en musikalsk housewarming, hvor jeg spillede lidt på flyglet og fortalte, sådan som jeg gør det ved mange af mine koncerter. Så var der en af vores venner, som sagde, jeg kunne godt tænke mig at lave en aften her i huset for mine venner, og de kom 50. Så var der en af disse venner, som sagde, jeg kunne godt tænke mig at lave en aften for mit firma. Og det blev altså begyndelsen til en lang række minderige musikalske stunder, der gennem tiden har begejstret mange, mange mennesker. Hovedelementet er naturligvis det store Steinway-koncertflygel, klaverernes Rolls-Royce. Større og bedre fås det simpelthen ikke. Begrebet huskoncert er faktisk noget, der går langt, langt tilbage i historien. I gamle dage, lang tid før radioen og stereoanlægget blev opfundet, dengang det ikke hed klassisk musik, men slet og ret musik, mødtes man ofte til musikalske sammenkomster hjemme i stuerne, da det jo var en af de få muligheder, man havde for at lytte til musik. Og meget af musikken fra dengang er der også komponeret med henblik på at blive opført i mindre og intime omgivelser. Alternativet var naturligvis koncertsalene, men der var ofte langt mellem koncerterne, og adgangsbilletterne var dyre. Der var mange, der for eksempel aldrig havde hørt en symfoni af Beethoven i sin oprindelige form, og endnu flere anede ikke, hvem Mozart var, i hvert fald ikke i Danmark. Så derfor fandt man ofte sammen til små huskoncerter, soireer eller saloner for at spille den gode musik for hinanden. Og uanset hvor fint og godt et stereoanlæg man har derhjemme, vil det aldrig være i stand til at konkurrere med en levende musikopførelse. Thank you.
de koncerter, vi selv arrangerer, har vi også mange gange modtaget gæster fra firmaer, der ønsker at give deres medarbejdere eller forretningsforbindelser en god og anderledes oplevelse. Det kan for eksempel også være en, som ønsker at fejre en fødselsdag eller jubilæum, eller en, der blot vil give sine venner en dejlig aften med lidt stof til eftertanke. I tiden op mod jul afholder vi naturligvis julekoncerter. Her medvirker nogle af vores bedste sangerinder, der foruden at synge den musik, der hører julen til, også synger værker, der bringer os alle i den helt rette stemning op mod den højtid, der kommer. Og ved overgangen til det nye år præsterer vi koncerter med et festligt og flot nytårsprogram. Ja.